Det her, det bliver det ultimative hedefiskerprogram. Det er fedt. Er det nummer... Det er fisk nummer 5. Det er nummer 3 fisk i streg inden for de her 10 meter. No! We're gonna need a bigger boat! Det kan jeg slet ikke få med på. Ej, den er kæmpe hoved, den her. Det er jo gammel geden. Altså, det er jo... Der er bare på, at den skal ikke have fingrene i. Perfekt. Det er, hvor langt den er, man skal måle sig vejs. Den kan ikke være i nettet, den der. Nej. Den er fjerskrået. Vi starter på 0 her. Den går Morten ud nærmest. Er det meter 15, det der? 16? Det er meter 16. Du skulle ønske, at en større mok. Kæmpe rekord, kæmpe rekord. Jeg mener 16, den her. Åh, fantastisk. Jeg er så spændt. Åh, ja, 11,12,15. Alle sikke. Den gik Morten ud. Ja, 1,16 meter så. Ja, 1,16 og 10,5 kilo. Så kører vi altså om, man kan skætte resten af dagen. Så lige se ham, Kim, der. 5 geder i dag. 5 geder, mand. Ja, og det er store geder.